Hej, i dag vil jeg vise jer et korttrik. Okay, vi starter lige med at blande kortene. Okay, så ja, vi skal ikke lægge ned, okay. Du vælger et kort. Den der. Ja, okay, så lægger vi den på toppen. Og så blander vi lige kortene. Okay. Var det dit kort? Var det ikke? Okay. Så tager vi lige det ind i midten. Der. Og så gør vi sådan her. Og nu er der en lille ting, der forandrer sig. Og et kort, der vender forkert der. Så lige ud. Var det dit kort? Du undrer dig måske over, hvordan jeg gjorde det. Okay. Det vil jeg vise dig nu. Ja, det er sådan her, man gør. Man tager kortene, og så blander man dem. Ja. Og så beder du mig om at tage et kort. Det er lige meget, hvilket kort de tager. Du kommer ikke til at se det. Denne gang kommer jeg bare til at se det, fordi jeg viser dig det. Okay, det er en 5 hjerter. Så tager vi den på toppen. Og så skal du blande, så du ved, at den kommer til at være på toppen igen. Jeg gør sådan her. Jeg tager sådan her, og så sørger for, at det øverste kort kommer med hver gang, for det er jo den. Det kommer med hver gang her. Sådan her. Det må du selv bestemme, om man gør. Jeg gør det sådan her. Og så gør jeg sådan her. En gang imellem. Sådan der. Ja, det må man selv bestemme. Bare den kommer på toppen, ikke bagefter. Og så spørger du så. Så nej, så tager du 2 kort op, som om du tog et. Men der er 2, men det ligner, der kun er et. Og så siger du, var det dit kort? Men kortet ligger indenunder, uden de ved det. Okay, var det dit kort? Så siger de nej. Så ligger du det der. Så er der jo 2, der vender forkert. Ja. Der er det rigtige kort, og så er det den, de sagde, der ikke var deres. Men så får de ikke opdager det, så når du skal til, så siger vi, ja, så tager vi den ind i midten, men så skynder du bare lige at vende kortene om, så kan de ikke se, at når du gør sådan her, og tager den ind i midten, så kan de ikke se, at der faktisk er en, der er vendt om nederst. Og så når du tager sådan halvdelen af bunken, og ligger det på bunden, så er der en, der vender forkert. Og vi finder den bare lige hurtigt. Var det den? Nej, det var det ikke. Den vendte så bare lige om. I siger bare, når den kommer. For satan. Det kan I jo ikke. Men okay. Der er den. Og det er så den. Jeg håber, du kan finde ud af det her. Jeg håber ikke, jeg er for dårlig til at forklare det. Vi ses i min næste video. Jeg er den største taber, og du har lige set min video. Yeah.